Nu skal vi berette lidt om det store hit, og som der er i USA, kan det just for tilfældet. Bondi Bates fra John Bondi oppe i St. Lawrence River. Han bor på det, lige på den kanadiske side. Så her ligger det til. I USA er der veldig mye store floder og lidt røer med veldig mye dyb. Og der må jo komme frem til, at mange af de absolut største moske står på de dybeste partierne. Og svårt med mange af de ben, som findes på markedet, er at komme ud de her lidt dybere partierne. Og John Bondi, han er guide, som guider på Lake Sinclair og St. Lawrence River, har gjort det i 30 år. Og har eksperimenteret mye med at hitte et eget bete, som de kunne få ned på det her dyb. Og konceptet blev, at de kom frem med den her, den klassiske, den første Bondi bait, som kom. Den, kan man sige, man vertikalt jigger den ned i dybhålerne, løfter dem op og ned, så han ligesom danser op og ned. Og helt grymme, brutale hug. Der findes det ulike video liggende på YouTube, og de filmer derude, det kan jeg bare rekommendere at gå og titte, det er adrenalinkick. De har fået nogle af de absolut største moskis, der er fanget i USA og Canada de 2-3 seneste år, der er talket på Bondi Bates. Hvor djupt snakker vi, når du siger djupt? Ja, de fisker dem oftest mellem 20 til 30 fod, altså ned til 10-12 meter oftest. Det er djupt for jænkerne, det er der, de fisker dem. Og der findes en 10-12 ulike farger, og vi fik hjem dem her i vækken, og har redan solgt et 20-12 på den første vækken, så det er uden at hun har fået dem på nettet. Det er mye snak om det i Sverige. Også på grund af, at der har været så bra fiske på vertikal på Jø, så der er ingen tvivl om, at folk kommer vertikal i hjertet til våren, specielt i klart og vatten, som Vækken og Vænern og Frygen og alle andre sprikrøer, hvor det er let at hitte hjerterne på ekolodet og så teste. Og det her er altså den klassiske John Bondi bait, som... Og der er så kommet to nye varianter, han har gjort, som har slæbt nu. Den seneste to nye her. Her har du en ny variant, som hedder Meal Ticket, som er en lidt kortere version med en stor, kraftig paddeltale. Her sidder festet lidt midt på ryggen, så når man drar den, så kommer han lidt snet op i vatten, samtidig med at paddeltale han går. Det vil sige, at den bliver eksponeret veldig blå. Moskierne i USA og Canada har jo en... De går op efter hydet. Så oftest, då er jo krokerne eksponeret utrolig bra, så den her krok er helt galet bra. Sammen med den her findes i en 10-12 færd. Jeg har ikke hund, der fisker den herinde, så den har jeg ikke rigtig testet. Den klassiske har vi fisket i USA og fået måske op til 48 inch. Sen er den seneste Bondi bait, som jeg nys har slæbt her til Moskie Show. Vi fik de for Attitude Baits, faktisk den første butik i verden, som har dem i lager. De bør så rikkes ud den her væk. Det er den nye, der kaldes for 2.0. Med stor svans på. Og den fiskes ungefær som den klassiske Bondi bait, bare det, at det her med, man kan fiske lidt mindre rørelse, den her store svansen giver betet det endnu en ekstra dimension. Og den har under testfisket givet nogle fantastiske resultater. John Bondi havde 20-tal store moskis mellem 52 op til 58 inch før der ordet nogle, altså 25, 26, 27 kilos fisker, og nogle helt fantastiske fisker. Hvad er vægten på disse? Disse beten er jo ganske tunge, eftersom man skal fiske dem ganske dybt, så de vækker fra 140 op til 200 gram. Med Miltikken, som den letteste, den vækker 140, og den klassiske vækker næsten 200 gram. Så det er jo ingen små beten. Det som er cool med det, er at de også går og kan spinfiske dem. Man kan kaste ud dem, spinne dem hjem. Lidt samme teknik, som man fisker en bulldog eller et Jeff Box beten, og det tilføjer jo endnu en cool gag på dem. Så John Bondi bait kommer lige det helt store det året. Det tror vi på. Over and out.